Det er først på dagen. 4:48. Her er den 20. august, sidste dag i bukkejagten. Jeg har lige skudt til en buk. Kom ud her. Jeg kan ikke se det. Men jeg lyser op mod. Han sidder her i autostuen. Og skyder det pludselig. Så kommer jeg står han herude, jeg kan ikke se det. For helvede, så kan jeg sætte noget night vision på. Det kan jeg nok. Kommer herude. Kun inden for skoven her, så kommer ud her på det grønne. Lysegrønne, som man godt ser på kamera. Der står lige uden for det. Jeg skal lige tjekke med hus og skudretning og så videre. Det kan jeg godt. Og så skyder jeg. Jeg kan se, det er en buk. Jeg kan ikke se, hvor stor han er. Så det er jo altid spændende. Men det er jo ikke lille spidsbuk, når jeg kan se den buk. Han hopper i skud, ligesom man skal egentlig. Jeg er ikke tvivl om skuddet sidder godt. Han løber op mod vejen, og så forsvinder han. Jeg regner med, han ligger deroppe. Som sagt, klokken var 4:48 cirka. Jeg har ikke siddet anden. Jeg sidder kvarter 20 minutter måske, max. Puh, ja, det var spændende. Og forbavsende hurtigt. Der er vel sådan noget ude på marken der, der ligger sådan en knold derude af en slags. Og det er stadigvæk knold. Jeg troede faktisk, det var dyrt lort ude. Det var det ikke. Den kom jo faktisk til den rigtige side for mig at skyde. Kapang. Nu skal jeg bare se, hvad det er. Jeg har skudt lige om lidt. Venter lige 10 minutter, før jeg går op. Men altså, alt så fint ud. Men det er godt nok mørkt. Så skal jeg lige fortælle noget andet. Dengang jeg kom ud på marken her, så blev jeg fandme næsten blind på det højre øje. Det var altså en grim fornemmelse. Ligesom der er så sådan en rund hinde foran øjet. Jeg tænkte, hvad fanden sker der her? Men det kan være, fordi jeg har haft lys i bilen på et tidspunkt, og det har blændet i mit øje. Det håber jeg, for jeg blev lige en lille smule nervøs. Ja, så tænkte jeg selvfølgelig, det er træls, hvis det var det højre øje. I går der blev stukken i det venstre af en myg, altså lige i øjenhulen i venstre øje, så tænkte jeg, godt det kunne højre øjne stak mig i. Og i dag så tænkte jeg, pis, det er højre øje, jeg ikke kunne se på. Men heldigvis kan man sige, så kom synet tilbage, lige efter jeg er gået lidt. Men jeg kunne faktisk, jeg kunne ikke se noget overhovedet. Jeg lukkede mit øje, så kunne jeg se med venstre, med mit højre øje, det kunne jeg ikke se en skid med. Det var fandme ubehageligt. Der fik jeg småskidt, det skal jeg lige sige, jeg gjorde. Så jeg sad lige her i jagttårnet og tænkte, kan jeg huske navnet, og kan jeg huske sådan og sådan? Ja, det er fint, der var ikke noget, der var blokeret i hvert fald lige nu. Men det var en grim følelse. Puha, spændende. Det har jeg ikke regnet med. Jeg godt nok håbe på at skyde buk her. Min kabale, kan vi sige, at jeg lavede i aftes, for lige at tage den med. Så havde jeg 2 steder, jeg gerne vil sidde. Jeg vil gerne sidde i Rønning nede for enden, fordi det er ikke den der store buk, som Jørgen og mig vi har set. Hvad hedder sådan en? Og det kan jeg ikke komme i tanke om. Det hedder en parykbuk. Begyndende parykbuk. Fordi så hvor tit får man sådan en chance. Aldrig. Og det var også lidt chance at tage, fordi vejrudsigten siger regn her fra klokken 5 af cirka. Kom en morkuller af en skovsnæppe flyvende. Og så, så jeg havde valgt faktisk, Jørgen havde Poul skulle først selvfølgelig, han valgt Sølvbuksplads, fordi Jørgen har set den. Han mener, han set, der er gået en større buk derude, end den han selv har skudt. Og jeg vil gerne have et tårn med tag i, og Jørgen ville også have muligheden, så Jørgen har valgt så som dagentrakt nummer 1, fordi Jens Jørgen har jo så længe. Og så valgte han sådan set at sidde på panoramastykke, for der har vi faktisk også set en nogenlunde buk. Og så satte jeg mig i skovrydning. Det er
absolut et af mit favoritsted, også en af de steder, jeg har skudt. Jeg har skudt flest bukke her, men jeg er i hvert fald den også jæger, der skudt flest bukke her. Efterhånden. Så her vil jeg gerne sidde. Han sidder bare pissegodt. Også efter vi har fået det her tårn op, det står bare perfekt. Og Jens Jørgen skød en lille buk hernede. Og jeg mente bare med de fejlinger, der simpelthen skraber fejlinger heroppe langs siden. Helt vildt i det her moras. Der skal altså gå en anden buk end den der gaffelbuk, han skød. Det er nok ham, jeg har taget nu. Jeg håber, det er en pladsbuk, og jeg håber, det er en stor buk. Men jeg tror også, han er nok lige så pæn, som ham jeg udgå. Det håber jeg krydser fingre og alt, hvad der kan krydses. Men så havde jeg 2 steder at vælge mellem, så lagde jeg lige kabalen, jeg gik i seng. Og kabalen viste, at der var størst chance for at skyde buk her. Der var 3 kort, tror jeg, der lå med, der ikke var blevet vendt med 13 kabaler. Og da jeg vendte toppen af dem, så var det samme kort, som lå nedenunder, så jeg kan sige, at den gik 98% op. Hvorimod den anden, der var det 4 kort tilbage, så det var tæt på. Men jeg valgte skovrydning, som vi kalder den. Det her, det var spændende. Tak for en dejlig tur til Sverige. Jeg er så glad for det her. Jeg er så glad for at komme herop. Det betyder alt for mig. Alt? Nej, det betyder meget for mig. Det gør det virkelig. Denne bog, jeg til Sverige. Det er blevet så stor en del af mit liv, så det ville jeg ked af at ikke skulle på mere. Men man ved jo aldrig om fremtiden. Men jeg ved, nu siden, der har jeg det godt.